Halløj, og velkommen til. I dag der skal vi spille Fortnite, og det skal vi med Nufi. Og han mangler stadig forklaret sine Neymar-quests, eller i hvert fald de ekstra ting, så det kommer jeg også til at gå lidt efter. Så skal jeg også have klaret, håber jeg er kommet til. Jeg er ved at grind de der Expire-quests i løbet af sæsonen. Jeg har aldrig rigtig optaget dem. Jeg har sådan klaret dem i Team Rumble for det meste. Men jeg mangler den aller sidste, som gør, at man får en style til ham der Ras. Og det er, at man skal nakke ham inden The Spire, og så får man en artefakt ved ham. Det der så er med det, han har vist utrolig meget HP. Og så skader han, hvis man er i nærheden af ham, tror jeg det er. Og sådan nogle ting. Altså, ja, vi må se, om vi ikke kan få ham nakket i løbet af i dag. Ellers så er altså det her skin på, fordi Fortnite er godt opmærksom på, at det er en bug. Det er det her skin, hvis folk er i tvivl. Den her. Hun har fået en Eddie-style ved en fejl. Fordi det er ved at arbejde på at lave en human-style, altså hvor hun er en menneske i stedet for en robot. Men de ikke gør den færdig. Men den ligger stadig herinde. Bare uden alt farven og sådan ting. Så det ligner sådan. Jeg ved ikke. Ler. Eller ja. Det jeg håber jeg kan. Jeg vil prøve sådan om lidt om jeg måske kan gemme mig lidt. I nogle fight. Som jeg kan sidde bag en sten. Uden folk kan se mig måske. For jeg tænker jeg går lidt i. Jeg har også taget det her rap på. Ikke action. Det kan godt være det giver mig lidt væk. For de er bedre. Altså bare to af dem. Og hvis den laver den der effekt. Det går der bare når man. Og den laver den der effekt en gang imellem, det går, at det giver det væk. Jeg tror, jeg stikker til den her, som vi ser. Ja, lad os bare komme i gang. Jeg troede, at det var i gang med Lodi. Nej, det er det ikke. Det er en fejl. Det er fordi, det er hende her. Jeg ved ikke, om du har set det skin før. Hende her. Jo. Hun, ja, de er ved at lave en menneskeversion af hende, som en Eddie-style. Men de er ikke færdige med den, og de er kommet til at putte den her ind, så man kan ændre Eddie-style, selvom den ikke er færdig. Så det er et hackerskin. Jamen det er dem, det, altså jeg kunne godt tænke mig måske lige prøve at se, altså i en fight, hvis jeg lige sådan kan prøve at sætte mig med en sten, om de så kan finde mig. Kan du godt se, altså det her gulv her bare, nu går nu der en trævæg ved siden af, så det kan være fuldstændig meget. Men jeg går meget godt i med det gulv her. Ja. Det er jo lidt hacks, og så har jeg også et weapon wrap på, som er sådan helt gråt. Et hvad? Et weapon wrap. Et weapon wrap. Weapon wrap. Kan du se ham? Ja, du skal ikke lige gå imod ham med det samme, tænker jeg. Gå imod ham med det samme, tænker jeg? Ja, det tænker jeg, du skal lade være med. Bare pro tip. Nej! Jeg døde til hinanden. Men altså. Man kan ikke se mig her. Jeg er usynlig. Det er smart. Jeg kommer nok ikke til at snyde nogen overhovedet, men hvis det gør, så bliver jeg glad. Okay, har han nakket dem her? Han skal ikke lige se mig. Jeg tror, han har nakket dem. Så må du lige hjælpe mig med at nakke ham, når det er, at du lige bliver rebootet. Okay. Fuck. Ej, hvor langt var det der? Okay. Fuck, det gjorde ingenting, det der. Hvor er dig, det der? Så kan jeg... Hvor er du ikke ude? Fuck, han er meget lav. Han dukker han sig. Se, det der, det var 200 hvid. Det var 200 hvid igen. Oh my god. Så skal jeg samle den her. Okay. Så har jeg fået ham som skin. I ser mig aldrig nok. Det er faktisk... Skal jeg prøve at lukke mig ind? Problemet mit våben er lidt mørkere. Tag ikke et våben i hånden. Jamen, så er det en pickaxe. Det kan man stadig... Tag build ting. Der kan man se mit det andet. Han ser mig. Dang it. Hey. Nå, han har fået de der boost der. Okay, her kan man måske godt se. Okay, kan man se, hvis man sidder med? Det kan man godt. Der må være et eller andet, man kan have i hånden, som man ikke kan se. Hvad hvis jeg har? Og der kan man se mine fødder, selvfølgelig. Okay, I'm a stone challenge i... Jamen, det er jo lidt det. Fortnite. Det er jo lidt det. Fantastisk. Ja, det er også det, der gør det samme. Jeg har ikke nogen mats. Taggen der havde været bedre. Det havde den sikkert. Men Red er kun tag i spillet. Ja, jeg skulle lige til at sige, tag SMG'en frem, mand. It works too. Det er ikke mange matcher. Kan du ikke smide din SMG for den, han bombede den? Jo, fandt din... Når du var nede. Jo, det gør jeg. Gør jeg så... Jo, ja. Jeg har så ikke haft mange match. Det
lige før jeg skulle splitte min 100. Det er faktisk, jeg kan ikke bygge noget for. Jeg er på flugt. Ja, de er begge på mig. Jeg kunne gerne bygge en væg. De shaker. Men er ham normale ras har så også, når ham den anden ras, han er derovre? Eller er han blevet forflyttet, hva'? Og blevet ondt. Han er blevet forfremmet, ham der. Men det er det. Eller står han der stadigvæk? Han var ellers ikke den aggressive type i forvejen, synes jeg. Nej, synes jeg heller ikke. Nej, han er stadigvæk. Okay. Det er hans ond, det er hans alter ego, der er derovre, selvfølgelig. Det lyder som en dårlig bilmærke. Alter ego? Ja. Jeg fik min. Det var ikke nogen big pump. Væk ville det være pis godt. Det kan jeg ikke. Der tog man på mig, de er shotguns, som jeg skal. Okay, reboot. Ah, så lige jeg fik den ene, men jeg har 4 skud tilbage. Jeg skal bruge min shotgun for at komme først ud. Nej, men prøv at se her, altså fra den rigtige belysning her, så vil du ikke rigtig tænke over, at jeg sad her. Jeg er lidt langt væk fra den, tror jeg. Men nej. Hvor du er enig nu, kan se mig. Ja. Jagter de mig, hvis jeg kommer for tæt på, så angriber de bare. Prøv at prikke øjet ud på dig. Der er lige 3 sekunder på mit pop her. Det var ikke meget damage. Ja, nu ikke. Hans pump gør sig lidt mere ondt, når den er væk. Ja, Neymar, ham har jeg som et skin i Fortnite. Hogger. Hogger chatten. Nej, nu er fint. Nej. Det er ready. Det er ready. Det er ready. Hvor er han? Where did he go? Ej, nu ødelægger... He is destroying my stone. Han havde fuld skjort... Nej! Hvor jeg hader det her! Ej, nu velkommen til. Hej, han havde fuldt skjold over, så skulle jeg samle det op, så kommer jeg i kraften til at trykke på den der. Det var værd dengang, der var de der walls, hvor det var sådan en one way. Åh, oh, så man ikke kunne komme tilbage? Yep. Og man røg langt væk, gjorde man ikke? Jo. Så sådan, hvis man kom til at gøre det, så skulle man sådan løbe til hele vejen tilbage, så sådan en walk of shame. Jeg fik ikke sammen! Han er bare meget hurtigere end mig! Jeg pikker ikke sammen. Wow. Han var one shot. Ja. Når jeg skulle skyde ham, så sagde du, at hvis du var pikker ikke sammen, eller du ville pikker ikke sammen, så ville jeg da være med. Og så var jeg med, og så fik jeg killet. Så var det, at du var... At det var det med mig, at det var, som at det var, der var med. Det er sat, det her nuffe. Mangler du et? Mangler et skjold. Kan du ikke kåre på det? Wow. Jeg skal ikke opgave for dig igen, da. bitch. Nu har du fået en blå pump? Ja. Åh, oh, dejligt. Det er også bedre. Ja, det er det da. Hun er ikke sur lige om lidt igen, jo. Ah, ja. Bliver hun ikke sur igen? Jo, måske. Hvad er hun det nu? Ikke endnu da, okay. Lige snipe hende herfra. bitch. Nå, vi skal løbe. Prøv at se, vi rider zonen her. Det gør vi. Det er som crowdsurfing det her. Det er faktisk forhovedet ikke sammen. Nej. Det er bare som normal surfing. Ja, det er faktisk det. Det er faktisk meget. Det er faktisk lige præcis som normal surfing. Det ja, der, det er det. Let's go champ. Han er rimelig bot, tror jeg. Han siger, du... Han stjal mit kill, ham der! Wait, fik han fik den killet? Ja! Yeah. Jeg ramte ham 130 i hovedet, så kom den der bare lige og ramte ham en gang. Wait, what? Og det er dig, der kom der. Shit, så kigger jeg på dig. Wow. Oh my god, ham der, han har 1 HP. Jeg skal efter ham nu, for jeg gider. Nu er han væk. Han er fucking etænder mere. Ej, han er etænder mere. Nu er han oppe igen. Den er shockwave booted, den er simpelthen forfærdelig. Knocked. Tak. Jeg er stadig ham, der kan sætte en lock et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvor han er på af. Fuck, han editor meget også. Jeg vil meget gerne gøre den. Jeg kan bare høre den der ring ring. Jeg kunne bare gerne have fundet ham der. Jeg kan da spise en af de der i hvert fald. Det gør du. Så lander de kraftigt modenfor. Jeg har 2 point. Hvorfor bliver der? Yeah!
Fuck, man. Nice. Ja, nu kommer den anden der med... Vent der, var det det sidste? What the sidste? Fuck? Ja, ja, men vi har nok ham på den anden hold. Ja, vi skal holde, og så kommer ham der lige efter. Åh, jeg vidste, at jeg skulle åbne op for at tage de der, men så tænkte jeg... Ah, okay. Wait! Luffy! Hvad? Wait! Men du skal ikke ud og hælde en dum skin på, hva'? Vi har nerfed min skin. Tror jeg. Ugly pussy. Why do they do that? Live nerfer den. Ej, det kan jeg ikke lide. Men jeg kan heller ikke lide det skin der. Nej, jeg vil ikke fuck. Ja, det var meget... Det andet var meget... Ej, det... Okay, efter det kan jeg skille ud i lobbyen og kigge. Nå, du skal blive fanget i den cone der. Det gør jeg da gerne. Det er altså... Jeg kan bare browse under. Hold. Det synes jeg, der er træls. Jeg fik aldrig rigtig brugt det sådan noget. Det synes jeg også, det er træls. Har de bare nerfet det? I came correct. He's cracked. Det er mit kill, det der her. Oh, det er ikke mit kill. Han er one shot. Det er mit kill. Det er ikke mit kill i hvert fald, det her. Jeg har peaked mig også for sikkert. Ah, han holder bare i bund der. Han er stadig healer mere. Ja. Det skal jeg ikke lige være en del endnu. Rolig. Okay, den der, den har du har set tutorials på den der lineup. Det er lineup, ja. Han kan ikke se mig. Vi kører står bare jumpspotter. Men jeg skal lige, ja. Gamer. Sådan er jeg. Maniac Meerkat. Det er nice. Det er det. Meerkat, det er ikke, det er sådan en, det er sådan en Timon-ting, er det ikke? Jo. Ja. Jeg husker, da jeg var lille, der elskede at komme i zoo, fordi at der var sådan en dyr, der hed en guldmonguster, tror jeg den hed. Så, og det synes jeg var et rigtig sjovt navn. Så skulle jeg altid have set det. Dulmonduster, jeg kunne ikke finde ud at sige G dengang. Det var Dulmonduster. Det var en sjov story. Okay. Jeg ved ikke engang, hvad det dyr er, snakket. Det er sådan en ligesom Timon. Det er bare en guldmonguster. Kommer lige i tanken om mener det. Mener du en dulmonduster? en dulmonduster, ja. Har du nogensinde tænkt over det? Nej. Jeg vil bare gerne prøve at blive... Nå. Tak, du kan. Mange tak. Lige op og snakke med Raz. Åh, selvfølgelig skal det det. Bot. Ja. Du rammer i hvert fald ikke rigtig noget. What? Jo, de er sikkert noget shockwave noget, har de? Jo, den ene har en shockwave på. Ja. Så jeg bare i hovedet på mig. Prøvede jeg at skyde ham, men sådan var i luften, så. Fik jeg en på munden. De er væk to gange på noget. Ja, men de kan bare stå hele, mens jeg... Jeg vil bruge den her PC der. Ja, han er 30 HP, jamen han er sikkert heller ikke meget. Jeg tror, du er blevet nøffet. Jeg har fået ras i hvert fald. Nej, den er der stadigvæk. Hvorfor... Er du blevet øffet? Jeg er blevet... Altså, de valgte bare at nøffe mig, ikke alle andre. Og den er stadigvæk. De tænkte bare... Og det er faktisk mærkeligt, at vi vil have nøffet mig, når vi ikke rigtig vinder. Så... Ikke fordi vi har en del anden plads, har vi. Muffy... Jeg har nøffet mig. Det virker ikke. De har fikset det sådan halvt, så man kan vælge den, men den virker ikke. This is so sad. Vent, hvad fuck? Går jeg med den. Ah, 69. Nice. Nej.
Jeg går op til Mr. Man her. Det kan være, han vil give mig nogle minis. Det gør jeg ikke. Jeg kører. Hålet. Rap! Synkronen worked. Hallo. Det er faktisk lidt utroligt, så lidt skjold vi har fundet. Har du fundet noget ekstra? Jeg er faktisk skjold, så... Jeg kan se, du et eller andet i hvert fald. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg er skjold. Det er skjold. Det er faktisk skjold. Ja. Hvor kan jeg blive til sådan en? Kan du... du kan ikke vælge, hvad du bliver til det. Jo. Nå. Jeg ved ikke, hvordan jeg blev konet det. Jeg var sgu da midt ind i den. Jeg også. Det bliver godt, hvis du bliver trash. Det kan lige være dig. Jeg blev trash! Vent. Man kan godt åbne her. Wait, det kan jeg ikke. En dinge. Jeg skal lige en lille smule, ikke? Oh shit. Jamen han er en fucking crazy. Fuck, han er her eller noget. Han er fucking crazy, jo. Så det er disrespect. What? Det er et andet hold. Nej. Er det ikke? Nå. Det er Superdanker, der dræbte mig. Nå. Det var ikke langt. Nej, der er mere end det, der holder. Det er det, jeg kalder eat. Eat! Det er bedre end 6 nades, er det ikke? Ingen om det der var med noget. Det gjorde det. Det ramte igen. Det er jo fint. Det var faktisk meget fint. Det var faktisk... Okay, det er måske ikke bedre end. Og ved du hvad, det tager vi med. Det der, jeg kalder en definitiv gamer. Bygger ind i en busk. Som altså... Selvfølgelig gør det det. Havde du set ham? Ja. Jeg havde ikke set ham, jeg havde hørt ham. Man må gerne have mig. Det er ligesom, at man kan ikke se, at... Altså, så er vi lidt i undersal. Han er bare... Han er tunnel vision. Han ligger med at vinde. Han har bare mig med. Altså, vi har ikke meget ud af det der mate, men okay. For helvede. Bare lidt på matchene, og så bare lidt dem her high-ground. Det var ham, der bare havde. Han havde virkelig... Han skulle bare have mig med. Og sådan er det. Ja. Og det, og det er dem, der er sammen. De var ikke engang mod. Det var ham, der var teammaten til ham, den anden. Okay, de er sammen. De er helt ensomme der. Jeg kunne ikke forstå det. Så, du synes bare, han var over det hele? Jamen, det er nemlig det. Okay, så giver det meget mere mening. Okay. Jeg forstår alting nu. Ikke alting. Nej, det gør jeg ikke. Men er det to AI's? Det ved jeg ikke. Carnival Pop. Ja, det er nok. Det er safe med der free kills. I Nufi Gamings. Det er simpelthen you love to see it moment. Det er det faktisk ikke. Nej, ja, same. Nu har jeg fundet et AI's. Og spillet har det dårligt med, at vi taber. Hvad er det? Jeg vil hellere tabe. Jeg kan ikke finde ud af det. Okay. Prøv at headshot snipe en AI, det kan jeg finde ud af. Okay. Oh, what the fuck, nogle stærke kasser. That's what he said. Eller he said. Oh shit. Han har sgu mit nummer, ham der. Prøv at alle har bedre penge mig. Using it. Jeg kan godt lade være med at få... de her også ind. Vi ses. Hey. Nej, det var mig, der skød mig tilbage. Det er også bedre. Jamen, det er det faktisk. Det var fordi, jeg kunne se, at jeg havde lige brugt rigtig mange pile på rigtig kort tid, så tænkte jeg, at jeg nerfer lige mig selv her. Nå. Han er nok. Ham der er nok. Ses. Ham der, han er cracked. Han er sendt langt ud i skoven. Ja, han er vildt. Knocked.
Oh shit, det bliver skudt. Han er crack. Neymar. Han er død. En tilbage. Det er ham lige under os. Ja. Han har ramt 14. Han er praktisk talt død. Det er han rejst. Jeg giver dig på ham. Han har mange normale chokwaves. Wait, ramte jeg ham der? Jeg ramte ham. Og du er dig, okay, det er det, jeg kører. Okay, jeg spammer lige min lidt. Der var han. Oj! Han bliver bare sendt rundt. Op og ned i et loop. Igen og igen. Kom og tilbage. Alt er cool. Jo jo. Om 50. Find som en jo jo. Det er så OP, når man har den der til sidst. Specielt når der er ingen andre, der har den. Ja, så er man pretty fuck. Det er der med, man har Monopoly bare på at sætte folk, når man har lyst til det, altså. Gør noget. Det gør det lidt mere spændende, det gør det der. Jamen, så gik det da godt til sidst, nu hvor Fortnite vælter at ødelægge min gode idé. For det, man kan godt se, at det fungerer ikke lige så godt. Hvor er du henne? Jeg er lige. Wow, quitter! Winner. Yeah, true.